Så siger vi aftale med dommerne, at der skal spises op. Det skal tro Til publikum. Og så en gang til, vi fortæller, hvad det er, så meget det bliver. Jeg har lavet en stik, som jeg har marineret og set varm og gøsten. Det var varm i ovnen, og derefter som ud fra langtidsvejen. Nu skulle jeg have haft en garanteret og formeret brødbrugter. Tilbækken kommer til at tage den her fremover. Og den også. Sikkert over, det er lige før 2 år, som det er mange Tak. Det håber vi også. Nu bliver I ikke publikum se ned i det her løbeproduktion. Velkommen herop til at spille musik med en redde publikum her, så du skal de andre gøre og forklare, hvad det er, du har lavet. Ja, det er fyldt med brød med gryde, marineret ost, ovenbagt med gryde, kartofler og rosenbål, og så er det lavet en lille brune appelsin, der er til. Det er en meget, meget fantasifuld en, du har lavet derovre med vinbruger, og så er det selve rødbrødsbladet som en slags brød. Ja, det er det. Det er en idé. Det var ikke noget af det hjemmefra, vi lige har fået. Ja, det var det faktisk. Det ser meget sjovt og delikat ud. Men det kan være, at vi kan blive færdige med dansk på udspillet. Skal vi være velkommen så sammen på det? Ja, forstå. Det er meget. Kan vi lige gå i en gang, så vi kan gå ud og kigge ned? Ja, vi har været med. Det ser rigtig flot ud. Hvad er det på at lave? Altså, jeg har lavet en rammerød, som er lidt vandet, og den er ikke super vandet, så er fyldt. Så først skos, rød lever, så har jeg kartoffelspil med chili, så har jeg passeret rosenbål, den er passeret rosenbål, så har jeg lavet en kantinat på stykke bagt varmeskinner, Bernavich, kantinat, så har jeg lavet passeret forrød, blodrød, som en kantinat, og bacon. Jamen, så er jeg bange for, at du venter. Jeg ved ikke, det falder af. Så er det ikke det her. Og så kan du måske lige fortælle os, hvad det er, du har lavet. Jamen, jeg har lavet en krammerhus, og fik en idé om, at jeg lavede sin julekær, så jeg har lavet sliver og og så har jeg haft små friske sandhed til bilen med bakkede tomater og friske rosiner. Og så har jeg lavet kartoffelpuré, jeg har kogt op med fløde, og så har jeg lavet pandekager, og så har jeg lavet en kæberskat, faktisk med citronsalat, og
så en lille olie med øger og fadbjørn til siden. Så det vil lige nu. Jamen, det kommer over dobbelt, hvor det er Jamen, det er rigtigt. Hvor meget spiser man med øjnene? Halvdelen af det, du spiser, det gør med øjnene. Nej, må ikke. Kan vi se, om der er en eller kommer til afgørelse i det men inden da, så skal vi have fundet ud af, hvem blandt publikum, og hvem publikum synes havde den flotteste montre. Du har fået suverænt flest stemmer blandt publikum for din montre. Jeg har en telefonnummer, så vi får ringe til, hvis der. Og er der billede også? Nej, dog ikke. Ellers så gemmer vi den her, men får du i hvert fald den her, Morten. Og der er en tilsvarende til Katrine. Jeg har fået en meget svær opgave, vi havde regnet med. Det var et fantastisk stykke arbejde. Alle 10 har lavet. Det er med meget, meget stor kreativitet. Jeg vil sige, så nogle af jer har været med i 4 år og set, hvordan udviklingen har været, og den bliver kun bedre og bedre og bedre. Kreativiteten er i holdeklasse i øjeblikket. Vi skal være bedre til at lave madløsningerne for vores kunder. Men fra dommernes side og fra alle os, der har arbejdet ude med i, og ikke mindst Ole og jeg, så vil jeg så sige til alle 10, fantastisk, fantastisk, fantastisk. Stort tillykke. På den måde fik vi så sagt til jer, at I er smadret gode alle sammen, og dommerne har været meget begejstrede, men vi skal jo til det. Vi mangler lige en ting. Skål! Ja, jeg hældte op til alle, men da jeg kom til mit eget glas, var der ikke mere. Du skal også købe. Ja. Jeg tager ikke for kaffe. Nej, skidt. Tak. Det er jo sådan, at... Skål! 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 Det er jo sådan, at vi skal have en tredje præmie på 10.000 kroner. Vi skal have en anden præmie på 15.000 kroner. Og vi skal have en første præmie på 20.000 kroner. Skal vi... Nummer 3 er en sammensat, unik menu, han har lavet. Svag sammensætning, unik sauce, fantastisk. Disken flot farvesammensætning. Stor salgsbarhed, og i det hele taget en rigtig stor indsats. Nummer 3 i dag, som har gjort sig lige så fortjent som alle de andre, men har gjort lidt ekstra, det er Thomas, nummer 3. Tillykke med det. Tak for det. Strengt med f.eks. kødet, hovedretten, den fantastiske smag, der blev lavet, var meget anderledes. Det var et super tilbehør og meget flot anret.